Hej Trine, det er Magnus her, og jeg vil gerne præsentere det her lille tekststykke, som vi har fået til opgave på den her virtuelle lektion. Vi er helt i begyndelsen af Odysseen. Det er i første sang, vers 11-55. Forløbsmæssigt er det et stykke inde i selve handlingsforløbet, i og med at Odysseus han er fanget hos Calypso på øen Ogygia her, og har altså været igennem en del trængsler først. Det er et stykke efter krigen i Troja blandt andet. Guderne de holder møde, man får at vide, at alle guder undtagen Poseidon har forbarmet sig over Odysseus. Poseidon han er væk hos etiopierne. På det her gudmøde, der hører man om Zeus, som tænker på Algistos, tænker tilbage på historien om Algistos, og man hører til sidst, hvordan Athene beder Zeus om at forbarme sig over Odysseus. Yes, det var præsentationen af teksten. Så kan vi nu gå lidt i analyse med selve teksten. Teksten den er jo skrevet af Homer, og selve Odysseen er ligesom Iliaden på daktylisk hexameter. Det er formen på det. Genren er epos. Det er en episk digtning, og episk digtning er altid narrativ poesi. Episk digtning foregår oprindeligt mundtligt og bliver oprindeligt fremført af en rapsode. Det var ofte i forbindelse med store fester, at en rapsode ville gå ind og fremføre stykker af for eksempel Odysseen. Ikke hele Odysseen, fordi den tog 22 timer, mener jeg, at fremføre mundtligt, så selvfølgelig havde man ikke tid til det. Yes. I teksten gørs der blandt andet brug af epiteter, som jo er prydsadjektiver. For eksempel på vers 44, og han fik svar af Athene, gudinden med lynende øjne. Når man fremover refererer til gudinden med lynende øjne, ved alle altså, at det er gudinden Athene, der refereres til. Der benyttes også patronymika, som er fadernavne. I det her tilfælde er det Kronyden, der benyttes, som jo refererer til Zeus. Han er søn af Kronos. Det er så vers 45 her. Zeus, vor fader, Kronyden, du højeste hersker af alle. Yes. Zeus han tænker lidt ironisk tilbage på den herlige helt Aigistos. Aigistos var kong Agamemnons fætter. Aigistos blev sat til at passe på Agamemnons hustru, mens Agamemnon var i krig i Troja, ved Troja. Og Aigistos han blev advaret af guderne om ikke at gifte sig med Agamemnons hustru. Men på grund af Ate, så begår Aigistos hybris og ender med at blive straffet af Nemesis, i og med at han bliver dræbt af Agamemnons søn Orestes. Agamemnon han er den største konge i Grækenland på det tidspunkt, og det er ham der leder helenernes hær, grækernes hær i slaget ved Troja. Han har et godt timé og Chaos. Han har et rigtig godt ry og omdømme. Skal jeg se, lige har noteret. Forresten af Aigistos, han er Agamemnons fætter, det kan jeg ikke huske med noget at nævne. Men jo, Aigistos han lever ikke op til sin arete, han lever ikke op til sin bedsthed, i og med at han ikke følger gudernes råd, og da han ikke følger gudernes råd, eller ikke at følge gudernes råd, er brud på sofrosyne, som er selvkontrol og kendskab af sin position i forhold til guderne. Da Agamemnon han kommer hjem fra krigen i Troja, der forledes han af
sin hustru og Aigisthos, de holder den her kæmpe festbanket for ham. Men under den her banket dræber de ham så. Det hører man om senere i Odysseen i 9. sang, mener jeg. For at Odysseus han besøger underverdenen, og Agamemnons spøgelse så fortæller om den her, eller der handlingsforløb, da han kom hjem. Det med at Aigisthos han begår Sophrosyne, det kan man perspektivere lidt til senere i Odysseen, da Odysseus og hans mænd de strander på Solgudens ø. Odysseus han er blevet rådet til at den blinde ser Tiresias om at holde sig væk fra solguden Helios' kvæg. De strandede på den her ø i rigtig lang tid, og til sidst så slipper deres forråd simpelthen op. Og en dag, da Odysseus han er væk, så begår hans mænd altså Sophrosyne, og de slagter solgudens kvæg. Guderne her i begyndelsen fremstilles som antropomorfe. Zeus han er frustreret over, at mennesker de påfører sig selv så meget lidelse, så meget unødvendig lidelse. Det kan relatere lidt til at det var Paternatos, som er Zeus lov om, at man lærer gennem lidelse. Som sagt, så er Odysseus på det her tidspunkt på øen Ogygia hos gudinden Calypso, eller hos prinsen Calypso, er hun nærmere. Calypso hun er søn af titanen Atlas, ham der holder verden op på sine skuldre. Odysseus han har igen som sagt været længe undervejs og har gået igennem en masse strabasser for at komme hjem. Grunden til at han er gået igennem alle disse strabasser er, at i starten af handlingsforløbet efter Troja, så strandede ham og hans mænd på Kyklopernes ø, eller på en ø tæt ved Kyklopernes ø. Odysseus og nogle få mænd de sejlede sig over for at ville undersøge Kyklopernes ø. De vidste ikke, at der boede kykloper, før de var derovre. Og de mødte så kyklopen Polyphemus, som var søn af Poseidon. Polyphemus han åd mange af Odysseus mænd, og havde egentlig også planer om at æde Odysseus, og forbrød sig mod både Sophrosyne her og Sophrosyne. Odysseus han drikker så Polyphemus fuld aften og fortæller, at hans navn er Ingen. Og så Odysseus og hans mænd tager en stor træpæl og blænder Polyphemus og slipper ud på den måde. Et meget karakteristisk træk ved Odysseus er, at han er meget snedig, meget snu, som man så ser her med den her plan. Men så da de egentlig er sluppet væk, så bliver Odysseus grebet af Ate, fordi han gerne vil have et godt smag og et godt klæres, ender med at begå hybris ved at råbe sit navn til Polyphemus. Og råbe, jeg er Odysseus, søn af Laertes. Og ja, giver sig selv til kende over for ham, eller over for Polyphemus. Polyphemus han beder sig til hans far Poseidon og beder om, at Odysseus han aldrig skal komme hjem igen. Han beder om to ting, enten at Odysseus aldrig skal komme hjem, eller at hvis han kommer hjem, så skal det være under meget lidelse og uden alle hans mænd. Og det er så derfor Odysseus ender alene
altså mindst overlevende, på øen Gygia, hvorefter han så får lov at rejse hjem til sidst. Yes, det var det, jeg havde. Jeg håber, det var okay. Der var forresten Magnus, der lavede det her. Det kunne jeg have nævnt. Hej.